Mindmover kommet til os, og så er vi blevet fordelt op i forskellige steder. Og så har vi været på forskellige værksteder. Det, jeg synes, der er rigtig godt ved erhvervskaravanen, som Mindmover har været ude og præsentere for os, det at se eleverne stå der med sådan en praktisk udfordring, det var simpelthen så godt. Den måde, de ligesom samarbejdede på, og de skulle bruge forskellige værktøjer osv. Det er nogle opgaver, som jeg personligt synes er rigtig, rigtig godt at præsentere for eleverne, fordi det er nemlig det, de kommer til at arbejde med i fremtiden, med nye idéer, innovative processer osv. Jeg synes, at Mindmovers har været mega fedt, og jeg synes, det er en god måde at vise børn, at der er forskellige muligheder i den her verden, og det ikke kun handler om at være skoleklog, at man kan være klog på mange måder, og man har hver sine egenskaber, man kan bruge i den her verden. Jeg synes, det startede rigtig godt, hvor Jamil fortæller om hans livshistorie, som synes jeg var meget interessant og kan være en inspiration for mange af vores elever. Så samtidig synes jeg, at den har bygget på noget fællesskab. Vi har set vores elever i en anden lys. Og det her også, at vi var også ud for vores comfort zone som lærer. Så tak for jer. Jeg håber, I bliver ved.